Kanonen ikke lægge en lort i en kop, og så sætte op i ansigtet. Okay. Om det er så, han har fået tatoveret de der nunder på maven, eller hvad fanden det er, det ved jeg ikke. Det får vi at se. Jeg kører den varieret morgenmad i dag. Ja. Jeg har hørt, det er godt at få æg til sin morgenmad. Ja. Daniel, han fejrer så vildt, han har bøjet kosten. Vi står for voksen skal ud af Lange og siger, at han har mere stof på hans underbukser, end vi har på hele kroppen. For fuck satan, det er koldt, mand. Det blæser bare en lille smule. Det er sådan her, Peter Kahn. Nej, ikke drik med måsen. Vrik med måsen. Jeg piller sgu lige dæksel i dag. Så længe du ikke laver det. Det er en fucking god start, mand. Kaptajn, pigfjet er landet. Så. Nå, ja. Daniel, han har taget toget. Nej, det har Daniel ikke. Nej, det har han heller ikke. Men den danske sommer har ramt os. Det var vildere i nat, da Daniel anlandede. Så Daniels bil holder op ad vejen her, op i krydset. Så den vej, og så et eller andet sted deroppe af. Omme bag den lader så op på vejen, et eller andet sted deroppe, holder Daniels bil. I en snedrive, i en grøft. Daniel ved det ikke, fordi han var ved at blæse væk og alt muligt. Så Simone, hun går lige op og henter bilen. Eller Bertha henter bilen. Jeg går med Bertha op, og Bertha trækker den fri. Ja, Bertha han bruger jo noget, der hedder Furious Træk. Jeg kører den varieret morgenmad i dag. Ja. Jeg har hørt, det er godt at få æg til sin morgenmad. Okay. Det er godt, Bertha! Nå, jamen mens den engelske patient kommer ned ad trappen, så kan I jo lige læne jer tilbage, inden han smitter jer, og så ses vi når vi pakker bil. Men når jeg inden vi sådan lige kan få redningskøretøjet ud, så skal vi lige have... Så rykker Næstved lige ud, og så rydder indkørslen, fordi at nogen har sænket sin bil, og nogen har sat underlæbe på, og... Åh nej! Et bjerg af sne! Jeg vil godt bare lige understrege, jeg har ikke en eneste gang bedt nogen om at rydde sne. Jeg havde bare tænkt mig at køre igennem lortet. Ja, men... Det er fordi, det er mig, der skal lave det. Det er derfor, der bliver ryddet sne. Daniel, han fejrer så vildt. Han har bøjet kosten. Hey. Ja, jeg synes, det er lige så smule skæv. Så fejrer den anden vej, så du retter den op igen. Og derfor... Børn bør man aldrig tage stoffer. Ja, vi er ved at være der, hvor vi tænker, at vi kan skride, Jungs. Hvis du kan komme over den der. Prøv. Man skal jo kraftedeme tro, at klovnen han arbejdede med dæk. Eller, når jeg. Nå. Åh, den der kunne vi låne. Den kunne have sluppet Daniel fri, eller trukket ham fri, mens han havde trailer på. Er man jyde, eller er man jyde? Altså, om der snart tænkt sig at tage dig med, eller hvad foregår? Det ved jeg ikke. Husk at tage skoven med lige. Vi har fundet Daniels bil. Den er holdet der. Altså, på ægte københavnermanere er Daniel sgu god til at finde sig en parkeringsplads. Den kan starte. Den er sgu da starte. Den er startet. Er den startet? Ja. Den siger bare ikke noget. Den er startet. Så prøv lige at flytte skovlen, og så prøv lige at bakke stille og og
Det kunne vi godt have brugt oppe i Norge, da vi sad fast derop. Det er fucking koldt. Ting-tang-wa-wa-bing-bang. Hvem fanden har tævet dig ind over næsen? Ja, det har jeg selv. Voldpsykopat, mand. Se mig, jeg er for næstet. Jeg kan ikke finde nogen at tæve, så jeg tæver mig selv. Det er lidt dumt. Og alligevel også et godt stykke, inden du har begyndt at kure derned. Og du allerede startet her. Og så bare... Jo, det var da jeg var allerede i gang med at bremse. Ej, den er alligevel også grædet, så er det okay hul herovre. Et lille hul. Der er jo meget sin togstrækning. Ja. Jamen, dagens mission klaret. Vi kører hjem i varme igen. Ja, for helvede. Ja. Ej, der er med dejligt varmt herinde. Men det derude, det er fuldstændig sindssygt. Ja, det er fandme godt. Altså, det er, jeg kan se, at der er to grader udenfor. Altså plusgrader, og det er også tøvejr. Men vind, altså chill-faktoren... Vinden siger den bare minus 10, altså. Ja, det kan ikke gøre det. Altså, det er... eddermænd på grund, mand. Det er jo bare endnu en standard dag her på Team Loudenbrow. Må man sige. Vi har Daniel ude og i gang igen. Og det er faktisk ret vigtigt. Jeg ved ikke, om I har snakket om det, men Daniel har jo det mest dyrebare last med. Mm. Overhovedet. Fra skuddet uden Midtjyllands Autolag. Hvad hedder det? Så ja. Det skal vi så først rode mere i i morgen. I dag, hvad hedder det, skal vi egentlig bare chill the fuck out indtil at vi skal ses med nogen her fra kanalen i Assen Singer til takeover. Kan man høre, hvor klar jeg er? Ja, meget klar. Sådan helt fuck, man, jeg er wasted. Men jeg har sagt lige meget, hvad fuck der kommer til at ske. Så spiller jeg mit set til takeover, som jeg har lovet. Så det glæder jeg mig til. Lige meget om det bliver en kamp eller... Nå, som den skarpe ser den her kanal her, måske har observeret, så er det meget dumt at lægge sig til at sove i det her hus her. I hvert fald sådan, når vi skal noget. Så nu har mig og Bumle besluttet os for, i samråd med de der banjord der, at nu skal mig og Bumle ud. Og væk Daniel, der sover ude i garagen. Nu er det så sådan, at mig og Patrick, vi har gået og leget lidt med pulten derude i dag. Så vores B52 bund står derude. Og monitoren står derude. Og det er testet. Det spiller meget højt. Og hvem har ikke altid drømt om at blive vækket til en knallekalle, eller shotsangen, eller VLTJ, eller Impetus Viscas. Hvad siger du, Bumle? Skal vi væk ham? Ja, yeah, lad os det. Take this one. Det jeg tænker. Jeg går ud. Nu, og så starter jeg pult og anlæg op, låter sangen, når jeg trykker play, så tænder du lyset. Yes. Impetus Viscas. Daniel, han er vågnet. Ja, Daniel, det har taget os et kvarter at vække dig. I guder, han sover tungt, ham der. Men hey, nu er der puls over. Yay! Ohoj, skønne mennesker. Så er vi på farten igen. Ja, det plejer normalvis at være Martin, der plejer at sige alt muligt. What's up, you sexy motherfucker, og det ene eller andet, men... Martin, han er skidt, Mads. Han er ikke på top, så... Så må vi andre gøre noget. Men lige nu i Hello Titty sammen med Simonje. Oh yeah. Kursen er sat til Ersens, hvor vi skal over og trykke på nogle knapper. Jeg tænker, der er nogen, der skal frikke lidt med måsen. Og ja. Jeg tror, du skal drikke lidt med måsen. Nej, ikke drikke med måsen. Frik med måsen. Det vil vi lige prøve at tage jer med lidt ind i. Jeg kan måske lige hurtigt i talesæt, at
I skal jo huske her i januar og februar måned, der hvad hedder det, omdanner TB hver like til 1 krone, som bliver brugt til, eller ja, bliver givet til en familie, eller to, eller tre, eller hvad vi nu finder på, det er ikke noget at vide. Så hvis du lige hurtigt går ned og trykker på den der tommel op, så har du automatisk lige givet en krone til velgørenhed. Det er nemt. Som Peter vil sige det, læn jer da for helvede tilbage. Og lad os se, hvad der sker. Nå, folkens. Ankommet til Holms Bar. Og Havana, jeg synes. Fyldt med dejlige folk over det hele. Vi står for voksen, skal ud af Lange, og siger, at han har mere stof på hans underbukser, end der på hele kroppen. Og så siger han sådan der. Hallo? Prøv at kigge. Det er flot. Wow. Lad os lige gå og se, hvad der sker herovre. Du er kraftig med det her. Det er en kejl, ikke? Vi skal løfte det hele. Hvorfor er det, du ikke kommet? Velkommen til Assens. Tak. Halløj. Halløj. Siger du til status lige nu, Peter? Lidt kaotisk, men vi løser det. Nå. Jamen, de andre er i fuld sving med at sætte op derinde. Så skal der være fest, så lad der være fest. Vi ser, hvad der sker. Jeg kan lige så godt sige med det samme. Vi har hjemmefra allerede snakket om, hvad sheriffen. Tada! Nå, jeg kan så vende om og sige, hjemmefra, der har mig og Martin allerede snakket om, hvad sheriffen der, hvad der er, sheriffen har fundet på i forhold til gak og løjer, i forhold til DJ 00. Vi har været alle scenarier igennem. Om det er så, at han har fået tatoveret DJ 00 på maven, eller hvad fanden det er, det ved jeg ikke, det får vi at se. Lad os gå ind og se, hvad det her det bliver. Så fik vi sat op og det hele. Jeg ved ikke, hvor meget det jeg siger, I kan høre, men vi fik i hvert fald sat op. Hvad siger vi til det, Peter? We are ready to rock! I'm dancing till the sun comes up. I don't care what's in my cup. Tonight I'm doing what I want, what I want. I'm sorry I'm not heading home. I feel so good on my own. We'll take a pic and video on my phone. Jeg kan bare lige bede jer alle sammen lige nu om at tage en hånd op i luften. En hånd op i luften med os, ja, os her. Os ude i rygeren, en hånd op i luften. Nu skal I høre en gang. Stefan Jebsen, AK, kom awesome. Stormand kan desværre ikke være her i dag. Men Stormand har lige rundet og tabt 150 fucking kilo. Tag lige en pote i luften for Stormand. Kæmpe fucking respekt. I wanna see you drop to the beat. DJ Lewis. Det koster selv to kasketter, der. Jamen, tusind tak for i aften. Det har været en sand fornøjelse. Ja, faktisk en rigtig fed fest, vil jeg sige. Ja, mega fed fest. Vi kommer igen. Ja. Kan jeg godt afsløre. Og jeg var faktisk sådan
Det var faktisk helt rart, du ved, at komme ud og spille igen. Ja. Det var sgu... Du spiller sgu en solid plade. Det er jeg glad for, det synes jeg kraftigt, du var. Det skal du fandme have. Da du først havde det der nervøsitet derhjemme, der tænkte jeg, åh nej, nu skal vi have sådan en amatør med på 2A. Jeg synes fandme, du gjorde det godt. Det er jeg glad for, ja. Det kan vi godt være bekendt den anden dag. Ja. Så jeg rullede lige ned og hører om din bror herovre. Ja. Åh, han bare står og spiller smart. I øvrigt rullede jeg det forkerte vindue ned. Er du så arrogant, du åbner bagvinduet for mig? Jamen, jeg var egentlig bare sådan... Egentlig sagde jeg, at jeg gider ikke høre på ham. Så sagde Patrick, rull nu lige ned. Ja, egentlig ville jeg bare sige, at vi var klar til at køre hjem, men okay, det gider du ikke høre på, så bliver vi bare. Nå, nu bor vi i Assens. Jamen, tillykke. Fuck det, mand. Må jeg få lov at... Man kan komme mange fine steder uden Mark Daniel, fordi nu går han fandme rundt og halter. Det er taget betragtning af, at han egentlig bare har stået. Det er alligevel en præstation. Det længste, jeg har set Daniel væk fra bordet, det var lukket. Ja. Men lige for at runde den her af, tusind tak for i aften, og vi ses på den næste, som jeg faktisk skal hjem og klippe. Oi! Uppa! Så hvis der ikke er nogen vlog i morgen, så er det min skyld. Ja. Ja. Og siger han. Lad os sadle op og komme hjem. Nå, hvad så vloggen? Sorry, energiniveauet er ikke to the max. Jeg er fucking stadig syg, men ikke desto mindre, så har vi altså bare nogle opgaver. Vi skal igennem de her dage, og der er bare ikke nogen vej udenom. Men jeg selvfølgelig sige, i dag for mig, altså der tror jeg det meste, det går i, at jeg skal holde sheriffen beskæftiget, eller med selskab, i sheriffen holder sig selv beskæftiget, men... Men i dag skal vi have samlet Tejerslag og motorcyklen. Fordi at igen, så har vi, på fredag skal det hele til folie. Så der skal det hele bare spille max. Så i dag er det Tejerslager with the sheriff. I morgen er det set me with the sheriff. Og første udfordring, det er den udfordring, vi har hver eneste fucking gang. Og det er, at der hvor vi skal lave al vores arbejde, der sover Daniel. Og klokken er nu 1:13 søndag. Daniel sover stadig, og selvfølgelig for at være flink, så har vi jo forsøgt at vække ham rigtigt. Vi er jo ikke bare nogle p-koder. Det reagerer han overhovedet ikke på. Fint nok, jamen så er vi begyndt med et nyt koncept, der hedder et lytterønske. Og i dag har vi ingen ringer end Sissel Solskin igennem. Fra Sissel og Burger Lifestyle. Og Sissel havde egentlig et ønske om, at vi smører ekstremt stærk sender under næsen på ham. Men problemet det er, hvem fanden har ekstremt stærk sender? Det er der ingen, der har dem, når man er rigtig gammel. Så vi har fundet noget æggesalat, som vi i dag vil vække Daniel med. Det er overhovedet ikke det samme. Nej, men det er for gammel æggesalat. Kan nogen ikke lægge en lort i en kop, og så sætte op til at gøre det? Ej, okay, rolig, Sissel. Nå, jamen, lad os lige få vækket Daniel, fordi før der kan vi ikke komme i gang. Daniel er vågen. Ej, løgn! Og her indsætter jeg selv. I'm bringing sexy back. Yeah. And all the boys don't know how to act. Yeah. Nå. Jamen, Daniel er sgu vågen af sig selv. Eller, hvad fuck man kalder det. Nå, jamen, en update længe efter er, at der er stadig sygdom herude. Kan jeg helt sige. Men det er fandme ikke i sheriffen. Han blæser bare derudad. Og det er som om, at det bliver... I takt med, at den bliver mere og mere samlet, bliver det også mere og mere tydeligt, hvor skæv jeg har ramt den farve her. Yes. Men vi er blevet enige om, at det er fordi, at det er vores 2022 tejerslager, og så skal, eller 2024 tejerslager, så skal det altså se ud af lidt, så må der godt få et lille facelift. Og det positive er, at den står faktisk langt bedre, de to farver sammen, end når den er så lys der. Så det er fint nok. Det skal nok gå det hele. Det bliver stadig pisse sjovt. Sheriffen er i gang, som I kan se. Så indtil videre samlet plastikstykke, tank, sæde, der kommer på. Hvad hedder det? Vi afventer, fordi fældene bliver også lakeret. Og det er inde hos Peter, og han er ved at montere dæk på fældene igen. Hvor vi sætter spritny bagdæk på, selvom at det bagdæk, der var på, ikke var dødt. Men vi vil gerne have et helt frisk bagdæk på. Sådan at der går lidt længere tid, inden at vi skal til at splitte lortet igen. Så vi venter på at få fældene, for at kunne få den op i den rigtige stance, og så kan vi få forskærm og sådan noget på. Vi må også have en forlygte et eller andet sted, den ligger her. Den skal vi så også se, om vi kan få på, om vi har tingene til. Det bliver jeg lidt i tvivl om lige nu, faktisk. Vi har fået nyt tankdæksel på. Man kan måske huske
sheriffens kamp med det her tankdæksel. Så der er kommet nyt tankdæksel på. Det er super fedt. Og som I kan se, så er der pot. Og der er jo fat lidt DB-kælder. Det næste, der så bliver lidt et projekt, det er, at vi vil. Den om til Street Fighter, jo, det har vi jo gjort ved, at alle kåberne er skrottet. Men det betyder, at styret skal laves ligesom det her. Ja, så man laver det med to opsatser, og så får du et bredt styr på i stedet for. Hvor at det her det er et racerstyr, der bøjer nedad, fordi det giver en lavere sædestilling. Og det er det, vi er gerne væk fra. Så der skal boldes to opstande på her. Og så dem her, de bliver skruet af. Farvel. Og så skal det her styr her på. I stedet for. Så man får det her styr til at sidde sådan her. For mere opretsiddende kørestilling. Og det er også tusind gange lettere at lave hjulspænd sådan. Så der hvor problemstillingen er lige nu, det er hvorvidt jeg har det der til den fucking forlygt der. Det er det jagten den skal gå på. Og her kan I se den baglygt der skal på. Så ja, jeg er ked af, at jeg ikke kan fortælle jer mere, fordi Simone bliver ved med at snakke i munden på mig og bare pisse uhøflig og afbryder. Men det er sådan, det må være nogle gange. Hej bare, siger jeg. Så vi vender lige tilbage. Sådan her ser det i hvert fald ud nu. Så vender vi lige tilbage, når vi ved mere. Peter har tvunget mig til at sælge den her, og jeg er ikke særlig glad lige nu. Noget mere nederen end at sælge noget, fordi man ikke har plads til det. Men nå. Men jeg havde tilbudt, at jeg gerne ville købe. Patrick har så sagt, hver gang vi snakker om så Patrick sagt, skal jeg ikke bare købe den, eller hvad fanden vil du gøre? Du bor her jo. Jamen, skal jo bare lov at blive holdende. Jamen. Hold kæft, mand. Men hey, Sofia. Plejer de ikke at være lyserøde, de der, eller er det bare? Nå, jamen, det kan vel lidt eller andet, ven. Hold os endelig opdateret om... Det skal jeg da gøre. Om det går nok. Savner for mig, så må du sige til, så bor jeg tæt på motorvejen også. Ja, så. Prøv at lige høj. Men jeg går sgu lige om og spiser. Jeg går ud for, at du har styr på det her. Yes, det har jeg. Så tak for handen. Og prøv at prøve med det. Jo, tak. Og tak for handen. Kør forsigtigt. Ja, det må jeg hellere gøre. Ej. Jeg kan ikke under normale omstændigheder. Så vil jeg, du ved... Jeg vil ikke sige, at jeg vil hjælpe med at sure, fordi hvis du ejer en maskintræler, så er du langt bedre styr på suring, end jeg har. Ja. Men normalt vil jeg altid lige stå lige og snakke og sige, hvis der er et eller andet, jeg lige skal række dig eller andet, du ved. Men det, som jeg sagde, jeg jokede med det lige inden jeg gik ud, hvor jeg sagde, at det her det er faktisk lidt ligesom at sælge mig Daniel. Men det er det på en måde, fordi no shit, den ATV har været en del af Team Loud & Proud i præcis ligesom... Høj kæft, det er fik hovedet, mand. Lukkefest! Den har været en del af kanalen i præcis lige så lang tid som mig i dag. Har den det? Ja, en dag mere om dagen. Det er faktisk sjovt, ikke? Som jeg lige jammede, til vloggen. Mm. Den ATV har været en del af kanalen en dag længere end Daniel. Wow. Ja. Wow, det er sgu da rigtigt. Det er det da. Vi købte den like et døgn inden Amagerbrogade for 2,5 år siden, eller hvad det så må være nu. Ja. Og der knippede mig og Peter bare langt ind i helvede. Altså, vi sov like 3 timer. Fordi vi skulle nå at bygge den om, og alt det her gør den spændende til Amagerbrogade. Ja, men lige præcis. Og der var det jo, at du kom. Ja, hvor I sagde, at jeg skulle møde op. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, det. Det er jo klart sagt, at jeg ikke skulle gå hjem igen, eller hvad? Så vi så ikke ville slippe ham siden, jo. Men nej. Som jeg også sagde til de andre, jeg er nødt til, jeg kørte den op på traileren for ham. Og så sagde jeg, om det har du nok styr på. Vi ses. Den betyder lidt for mig, den der ATV, faktisk. Altså, den er fed. Jeg har fandme mange minder. Og det er meget af det, som har gjort, at... Du ved, at Team Loud & Proud ligesom blev noget, folk snakkede om.
det var den ATV. Altså, det var før alt det her, hvor vi kørte til Bramming med den, hvor vi havde surret den fast i den store trailer. Så holdt vi til træft, og så kunne man lige hoppe op på den, og så bare lave hjulspind i hele traileren. Det var alle sådan nogle åndssvage påfund med den jo, der var med til at sætte os på landkortet. Patrick Ince. Vi har haft brud på hendes pollarpen, ja, der trak brænder i traileren på den og sådan noget. Så det er vemodigt, så Patrick han indsætter lige noget sørgmodig musik lige nu. Og så eksplosion, eksplosion, eksplosion! Du skal ikke filme mig, mens jeg spiser, mand! Der skal det være eksplosion, når du kører den op på traileren. Ja, jeg sagde også, jeg bare, dengang jeg kom derom, så sagde jeg også lige, så kom Patrick gående med kamera og siger, hvor mange YouTube-videoer har du ikke set, hvor det her det går rent galt? Det gjorde det så tilfælde. Jo, jeg tabte min telefon. Det var vel, hvad det er. What is up, all you sexy motherfuckers? Velkommen til en ny dag her på kanalen hos yours truly, Team Loud and Proud. Og i dag hammer vi den af fra et totalt ukendt sted. Hvad hedder det, hvor vi hænger ud med vores, nogle af vores yndlingspiger? Det er Malou og Sofisen, som er her et eller andet sted. Og grunden til dette, det er fordi, at vi har lovet rigtig, rigtig mange, at... Prøv lige at se den raket her. At vores mini-titty skal stå klar til takeover i Vejle, når vi overtager hele torvet i Vejle. Og det gør vi altså i morgen. Det I ikke ved, det er, at i dag er fredag. Hvad hedder det? Og så er man altså nødt til at gå OK hardcore på pisset. Fordi sjov nok, så skal den der ligne. Den der, og den der skal lige faceliftes lidt derfor, så er der ingen titty-mærker på dørene og sådan noget nu, fordi der skal nye på. Så Malupin, som står derovre og gnubber, som var der ikke en dag i morgen, og Sofisen, de skal lige smøre dem ind i noget klistret kærlighed. Hvad hedder det? Og det er faktisk det, der skal ske nu. Med os her har vi et nyt argument for en helvedes masse hovedpine, hvis man havde Latin Muris, det er... Tire Slayer 2.0, og der er simpelthen sket det katastrofale. Vi har fået den lakerede skud ud til Midtjyllands Autolak. Det spiller som altid lige øjet. Problemstillingen er, at så skal vi fitte det her custom front, fordi vi jo har pillet alt kåber og sådan noget af den. Og så de her monteringsspoiler her, dem havde jeg købt nogle af. De passer ikke. Så har vi så bestilt nogle nye hjem. Og det er så lavet til en 43 mm forgaffel. Det her er en 45 mm. Så der har vi Peter ude nu og ser, om han kan få nogle længere bolde, der måske kan løse det der. Og faktisk har vi også, for det ikke skal være løgn, jeg kan lige vise herinde, har vi også fået customized en styrthjelm. Så det er også en helt speciel styrthjelm, den skal også have noget klistermærker og sådan noget. Så ja, jeg håber på, at vi kan gøre et eller andet, hvor at vi kan få det her gaskabel her til at fungere, så vi kan slæve brænder på den i morgen. Vi har faktisk et helt nyt bagdæk på den også. Bare fordi, nu skal der ske noget. Så lad os bare lige tage jer lidt med ind igennem det her med at få sat folie på. Alt sådan noget gøjl her, det er en kæmpe, kæmpe del af det, vi laver. Det er at spread the word, spread the awareness. Så ja, yeah, lean the fuck back og tag lige med os på endnu en mission af de her ting, der foregår bag om de events, vi dukker op til alt det her. Here we fucking go.